Det er en instruktionsvideo fra Hanson Knits, og jeg viser her, hvordan jeg laver en krydsopslagning. Jeg har min strikkepind og mit garn, og jeg starter med at lave en opslagsmaske. Det er en lykke, jeg laver på denne måde. Jeg trækker lige igennem her. Der, så sætter jeg den på min strikkepind og trækker til, så den strammes. Man kan vælge at lade den tælle som første maske i opslaget, eller at løsne den, når man er færdig med at slå maske op. Og så tæller den jo ikke med som første maske. Jeg foretrækker faktisk, i stedet for at lave en lykke, så plejer jeg at blot holde mit garn sådan her, stik højre strikkepind ned og lige twiste den på den måde. Og så tæller den som første maske hos mig. Så holder jeg garnet over henholdsvis venstre pegefinger og venstre tommelfinger. Og holder det fast hernede. Drejer på den her måde. Og så starter jeg med at føre pinden ned under garnet her. Og over og tage fat ved pegefingeren. Og lad det glide igennem. Så har jeg første opslagsmaske. Og jeg slipper lige med tommelfingeren. Strammer til. Og så er jeg klar igen. Jeg løsner en lille smule hernede og kan lige trække lidt i garnet. Og så har jeg til at slå den næste maske op på samme måde. Trækker og tager fat. Strammer lidt til. Tager fat igen herover. Sådan. Tager fat en gang til og trækker lidt. Giver lidt efter hernede, så der kommer garn. Og så slår jeg op det antal masker, jeg skal bruge. Hvis man skal slå løst op, så sørger man for, at der er lidt afstand imellem maskerne. Tag fat igen og slå op. Når jeg så har slået det ønskede antal masker op, så vender jeg pinden og begynder at strikke. Og det er vigtigt at huske, at garnenden skal være væk fra dig, når du slår op.